Halløjse og velkommen tilbage til Aaron JPS. Det her det er det 5. afsnit? Ja, det er det 5. afsnit. Det bliver et lidt specielt 5. afsnit. Jeg skal lige se om vi har noget sand. For vi fandt ud af at vi kan jo ikke lave noget soveværelse. Vi har ikke noget sand. Så der vil vi lave vores spawnområde, og der har jeg fået til opgave at lave det lidt flot. Ja. Så det vil jeg gøre. Og ellers, hvad har du tænkt dig at gøre i dag, Philip? Ved du hvad, jeg tror faktisk, at du skal jo til at lave det der, du skal til at lave. Ja. Men jeg har tænkt mig, at du også hjælper mig med at fjerne gulvet og væggene, så vi kan, jeg ved ikke, få skiftet det. Ja. Fordi vi skal gøre det lidt pænt, ikke? Ja, selvfølgelig. Så det jeg har tænkt mig, det er, at vi bare laver en lille speed ud af det. Altså vi tager den på, så det går hurtigt. Og så kommer der noget musik på. Og så smadrer vi bare hele gulvet. Det der, så putter vi blocks på. Og sådan noget, så kan I høre vores stemmer og sådan, okay? Så det synes jeg, vi gør først, så... Ja, men jeg skal lige hurtigt tage materialerne, vi har brug for. Yes, jeg er også lige i gang med at tage noget sand her. Det er så bare til mit projekt, der så bliver i næste afsnit. Fordi at vi skal jo så lige have lavet vores projekt gulv og vægge her. Så det bliver fedt, ja. Det bliver et specielt afsnit. Men det her det er også det sidste vi laver, så vi laver ikke noget bagefter dem her. Fordi at vi bliver også nødt til at... Jeg har nok ikke meget plads efter det her. Fordi at, I ved det. Okay, nu kommer jeg ned, og så håber jeg, at det men her... vi ved ikke, om vi sådan lige optager en til efter det her, når vi lige har fået slettet nogle af videoerne, fordi at vi... Jeg har allerede slettet alle videoerne. Ja, okay, men det ser vi på, okay? Det skal I ikke bekymre jer om, vel? Men jeg kommer ned nu. Ja. Okay, alting er færdigt her. Okay. Okay, så skal du det herni. Boom. Herni. Okay. Og så herni. Og herni. Og herni. Okay, så vi begynder bare at smadre hele gulvet. Om 3, 2, 1. Ja, så fik vi så gjort det. Vi mangler bare lige nogle små detaljer. Men vi løb lige tør for træ. Men altså, vi fik lavet det meste af det, og vi synes sgu egentlig, det ser meget fint ud. Det skal stadig finpudses og alt det der. Ja. Men det var så episode 5, var det ikke? Jo. Undskyld, den her den bliver lidt kort, men det må jeg så godt leve med, ja. Som sagt, en kort og speciel episode 5, hvor vi virkelig fik lavet noget.
Ja, Så- selvom det var et speed, men vi tænkte, at det ville være lidt kedeligt, hvis vi så brugte 2 episoder på at lave alt det her. Ja, Så, så ja. i næste episode skal jeg i gang med mit projekt hernede, vores spawnings. Ja, og, Pladser. og jeg skal udvide det her lidt, så vores naturfarm her, den bliver lidt større, ikke? Yes. Hvor også der kommer mad og sådan noget, fordi vi er ved at løbe ud af mad, så vi kan få noget brød og alt muligt, ikke? Yes, en lille farm. Ja. Ja. Så ja, ses i næste episode. Hej hej. Hej hej.